Free massage for you, sir. Happy ending too. Der måtte vi pænt. Tak, nej. På. Velkommen tilbage til Cykeldrengene. Vi skal en tur down memory lane. Vi cykler ned af oplevelsernes vej. Vi går tilbage i tiden og spoler tilbage til den 8. marts, hvor vi cykler igennem Indonesien. Borneo, kører dagen lang. Og faktisk, så lægger vi ud med en historie, som ligger number 1. Og den her historie, den har også lidt en pointe med, at hvis du smiler til verden, så smiler den til dig. Fordi den starter i en lille bitte landsby på Sumatra. Lampung Bazaar. Lige præcis. Hvor vi møder en mand, der hedder Alande. Vi kalder ham Allan. Allan, han var en meget respekteret mand, og han var højt oppe i hierarkiet. Han tilbyder os at fremvise eller introducere os for en af sine andre venner. Jeffrey hedder han, lederen af GMGM. Da han kommer, der giver vi ham hånden, og vi har nationaldragter på. Og på et tidspunkt, så skal jeg simpelthen bare slå en streg. Og jeg får at vide, at jeg skal gå ned ad gangen og til venstre, og så skulle toilettet være helt nede i bunden. Og da jeg begynder at dreje om hjørnet til venstre, så er der fængselsceller på alle sider, og der står fanger og holder de her trammer og bare kigger på mig, og de begynder at snakke noget indonesisk og pege på mig, og jeg tænker bare, lad mig komme ned på det toilet, men lige pludselig, så skulle jeg også noget andet end artista. Så jeg skynder mig ned til toilettet, og jeg får slået den streg her, og så spørger Jeffrey os, Allans ven, Jeffrey, spørger os, hvad skal I morgen, drenge? Har I nogle planer? Og derfra så går det simpelthen bare i en stige. Det går bare skridt op. Så bliver vi hentet. Og vi bliver kørt ind til den største skyskraber inde i Indonesiens hovedstad, Jakarta, hvor der er et kæmpe logo på BNN. BNN, det står for Badan Narkotika Nasional. Det er et ministerie i Indonesien, som bekæmper stoffer, handel med narkotika osv. Vi kommer ind og skal igennem alle mulige checks og sådan noget, før vi tager elevatoren op til øverste etage. Går ud, sidder jeg nogle fine, rosenrøde, polstrede møbler og venter. Og lige pludselig kommer der en form for at tjene os og spørger, om vi har banket på ind til Police General Officer Mr. Pucci. Han var general for hele politiet i Indonesien. Og hende tjeneren her banker på ind til Pucci. Så går døren op, og så står der et ordentligt brød med det største smil i en fin hvid skjorte med BNN-badges på og stjerner og alt muligt på tøjet. Der står Arnold Schwarzenegger, eller den indonesiske Arnold Schwarzenegger der. Massive ass. Og herefter så bliver vi eskorteret ind i et lille rum, hvor der simpelthen er radio. Så vi går med det samme direkte live i radioen ud over hele Jakarta og skal fortælle om, at det simpelthen er dumt at tage stoffer, og at det er bedre at være sportsmand, som vi simpelthen er. Eventyret stopper slet ikke der. For da vi skal til at smutte fra BNN's hovedkvarter, så møder vi nede i lobbyen Mr. Hiro Vinako, som bliver eskorteret ind af 10 bodyguards lidt ligesom i Men in Black med sorte jakkesæt og solbriller på. Mr. Hiro Vinako, han er altså overleder af hele BNN. Han er minister for BNN. Jeffrey, han får hurtigt lige sagt til de her bodyguard, fjerner lige. Og så går han ind til Hiro Vinako. Han vader bare ind igennem. Ja, fuldstændig. Fjern. Kommer hen til os, giver os et håndtryk og spørger, om det er os, der er cykeldrengene fra Danmark. Og før vi når at få set os om, så kigger han på os, og så siger han til os, har I snakket med præsidenten endnu? Vi kigger på hinanden. Hvad? Nej, vi har ikke lige fået snakket med præsidenten endnu. Vent lige, siger han så. Han trækker sin telefon op af lommen, og så ringer han lige. Han ringer til præsidenten. Jeg kan huske følelserne inde i os. Det var helt sindssygt. Altså, vi står fuldstændig målløse. For 3 dage siden, der kom vi cyklende og mødte Allan. Nu står vi altså og skal til at snakke med præsidenten. Han sendte den dybeste respekt for os, og havde åbenbart også bedt Hiro Vinako om at introducere os for en fyr, der havde løbet fra Bali til Jakarta, hvor de havde lavet en kampagne. BNN havde altså lavet en kampagne med ham her, der løb, hvor han blev filmet i nyhederne og så videre. Og slutligt, der spørger han os simpelthen, om vi ikke kunne tænke os at indgå i den samme kampagne
bare hvor vi ligesom er frontbillederne udad til for hele Indonesien og BNN. Man stod lige sådan her, næv sig selv i armen, ikke? Fuldstændig. Men det skulle vise sig at blive endnu vildere, end hvad vi egentlig havde forventet. Og de fortæller os, at det der skal ske, det er, at de vil eskortere os igennem hver en landsby. De vil være klar med banner, borgmesterne vil være klar til at tage imod os. De vil indlogere os på de fineste hoteller. Borgmesteren, han gør sådan her. Og vi får så at vide af tolken, ja, han har indlogeret jer på et fint hotel i præsidentsuiten. De udvider vores visum i Indonesien til en måned ekstra. Bare sådan der, vi kom foran i køen. Der var ikke noget galt. Og det er egentlig ikke gået helt op for os. Men eventyret starter. Vi cykler ud af bygningen her. Og der er sirener på, og der er både politimotorcykler og politibiler. Der kørte en motorcykel foran. Ja. Der kørte 2 politibiler i bag. Og så der kørte journalister. Ja, og filmede på motorcykler eller scooter ved siden af os og filmede. Ja. Og da vi så kommer ud til udkanten af Jakarta, der står der simpelthen et helt nyt crew fra det nye distrikt med banner. Det her banner her i baggrunden, dem har vi set rigtig mange af. Når vi så kom ind til den by, hvor vi skulle overnatte, så fungerede det altid sådan, at vi tog hen til borgmesterhuset, hvor vi havde en lille samtale med borgmesteren. Vi fik en lille gave. Vi har faktisk i dagens anledning valgt at fremhæve nogle af dem. Ja. Det var rigtig fint. Det var både guldbelagte trofæer. Her ser man et rådhus. Ja. Og de blev overrakt med stor stil. Det var et håndtryk, et pressebillede. Pressebilleder. Ja, pressebilleder. Og nogle gange faktisk et interview til nyhederne. Og vi fik sågar guld- og sølvringe. Og så har vi fået det her emblem, som er ufatteligt dyrebart. Det er et symbol for, at man nu er blevet et familiemedlem af BNN. Vi får sågar at vide af BNN-personalet, at det kommer til at hjælpe os både med politiet og med regeringen og med alt andet, der foregår inde i Indonesien. Det er jo i bund og grund forkert, at der skal være sådan en forskelsbehandling, men det er jo af ren respekt, at vi får sådan en her, og det betyder jo utrolig meget for os. Det kan man sgu ikke komme udenom. Vi fik heldigvis ikke brug for den på noget tidspunkt, så vi kom jo både i radioen og i aviser og på tv, og det forårsagede også, at der var nogen, der begyndte at genkende os. Der på et tidspunkt kommer vi ind på en restaurant, hvor at vi får tilbudt maden gratis. Lige pludselig kommer der to kvinder hen og begynder at lige nusse os over skulderen og free massage for you, sir. Happy ending too. Og der måtte vi pænt. Tak nej. På. Ja. Vi takker nej. Vi takker nej, ja. Det kapitel, det står klokkeklart, som om det var i går. Det var helt unikt. Vi har så mange fede souvenirs, små genstande med hjem fra den oplevelse. Og BNN. Det er for evigt i vores minder. Og med det sagt, så tak for denne gang. Tak fordi I gad at lytte til en lidt længere historie. Den historie, der absolut har fyldt mest for os. Det Number one. Det er en kæmpe ære for os at få lov til det her. Det er spændende. Og forhåbentlig så har vi også formået at sprede noget god energi og en lyst til at komme ud og opleve verden med ja-hatten på. Og husk nu, at smiler du til verden, så smiler den til dig. Og det er i hvert fald ikke sidste gang, vi kommer til at fortælle en historie her på YouTube-kanalen, så der synes jeg i hvert fald, at vi skal give en tribute til BNN ved at sige deres ord og deres motto. Stop narkoba. Vi håber også, at I vil følge med næste gang, og i så fald så subscribe, like, del, eller hvad det nu er. Og jeg har lært det fra sidst. Det er hernede, I subscriber. Af hjertet tak. Vi slutter af med de magiske ord. Hold kæft, vi har det godt. Og det har vi fandme.